Ursäkta, har du en tändare? Undskyld? En tändare? Ja, det tror jeg faktisk, jeg har. Så. Vill du ha? Nej, ellers tak. Nej, ellers tak. Værsgo. Tack. Vill du ha cigg? Eller du har kanske cigg själv? Nej. Nej, ja, jeg har selv, tak. Men ellers tak. Sødt. Ja, jag har typ precis flyttat till Danmark och så. Undskyld? Jag har precis flyttat till Danmark. Okay, kan du lide det? Ja. Ja. Jag gör musik så att det passar ganska bra att bo i Köpenhamn. Okay, sejt. Får jag sätta mig ner? Som det är okej liksom. Altså, det ved jeg jo, men som sagt, jeg tror ikke, jeg skal være her så længe. Fordi jeg synes, det er ved at blive lidt koldt eller sådan. Så jeg er her nok ikke så længe. Du skriver selv? Mm. Hvad skriver du så på svensk eller engelsk? Ja, engelska. Det blev ikke til noget i Sverige, så du kommer til København?